hundehvalp og mig. Min hundehvalp Bølle og mig. Sig godnat. Og I må sove rigtig godt, når I når dertil. Vi er på vej i seng. Og I må endelig altid huske at være søde og venlige til at like alle filmene ude på min YouTube med min lille søde hundevalp, Bølle. Men nu går vi i hvert fald i seng. Nat, nat. Sov godt. Thank you.